Hej og velkommen til endnu en video. I dag der skal vi ud og se, hvad jeg har lavet i de tidlige måneder af året. I februar, marts, april og så her i starten af maj. Vi har i dag Kristi Himmelfartsdag, så det er på søndag, at det hele det går løs. Og jeg glæder mig sindssygt meget til at skyde bukkejagten i gang. Forhåbentlig få en masse fede oplevelser og forhåbentlig dele med jer derude og få det på kameraet. Så vi kan lave nogle fede videoer. Og dagens video, det er lidt et sammenklip af alt, hvad jeg har lavet, så det bliver lidt rodet, men forhåbentlig så er det til at finde hoved og hale i. Men følg bare med. I dag der skal vi have endnu en fed dag. Vi skal lave en masse ting. Vi skal have skiftet den her spiral til den her fætter herover, så vi kan forhåbentlig spare på noget korn, så det ikke alt sammen ryger ned på jorden og ligge. Så rådyrene ikke spiser det. Der går ikke lige så mange duer i forhåbentlig. Skader, kraver. Alt hvad der nu er. Ellers så skal vi have fyldt den. Og sidst men ikke mindst, så skal vi have plantet pil. Og så i morgen, der skal vi ud og skyde rifler ind. Så det bliver fedt endelig at skyde igen. Det er længe siden vi har prøvet det. Det er i dag den 30. april. Så omkring 16-17 dage, så skyder vi bukkejagten i gang. Men følg med. Altså færdig her. Super tilfreds med resultatet. Kornet det rører ud, og så bliver det liggende, og så må rådyrene og fasanerne spise, er det sådan? Så er den blevet fyldt op, så forhåbentlig så holder det her lidt mere end hvad det før havde gjort. Det havde nok cirka holdt i halvanden to måneder, og det er egentlig ikke fordi, at det hele det bliver spist. Det ligger bare nede på jorden nogle gange, efter rådyrene har været der. Og så forsvinder det af regnen, eller musene, eller rotterne spiser det, eller noget andet. Så forhåbentlig så bliver det rådyrene og fasanerne, der spiser det efter det her. Super tilfreds, så lad os se. Det var dagens første projekt. Så skal vi bare plante noget pil. Jeg håber, I kan se forskel. Det her det er fra mit nye kamera, så det bliver noget nyt, bedre video forhåbentlig, bedre lyd, så subscribe hvis I ikke allerede har gjort det, fordi videoerne de bliver altså kun bedre herfra, så lad os springe videre til næste projekt.
Nå, jeg tænkte lige, at vi kunne kigge på nogle af alle de bukke, jeg har fået på kameraet, og som blandt andet har lavet alle de her fejninger rundt omkring på reviret. Jeg synes bare, at vi skal hoppe ud i det. Den første her, det er en fin 6-ender, og typisk for det her revir, det er, at de er meget perlet. Og som blandt andet kommer på en af de her billeder her lige om lidt. Der kan man se, hvor fin perlet den er. En virkelig fin og stærk 6-ender. Om det lige bliver i år, vi tager den ud, det vides ikke. Så kommer der en masse mindre bukke. Etårs og toårs bukke. Den her, den er godt nok lille, hva'? Den her, den er rigtig fin. Og den er nok 2 år. Og så er der kamp om revider her. Også et rigtig fint billede her af en flot buk. Men så kommer vi altså til hovedmålet, og det er den her buk, som jeg har set ud i år, og føler, at den er rigtig at tage ud. En morter, og virkelig små forsprosser, som næsten er helt væk. Så er den virkelig høj, og så er den massiv og kraftig nede i bunden, og store rosenkranse, som er ved at vokse ned af hovedet på den, som typisk er et tegn på, at det er en lidt ældre buk. Derudover så var den her også først færdigfarvet af alle bukkene ude på det terræn. Så selvom det ikke har så meget at sige, men det er en herre, der kender til spillet, og den viser sig altså også kun om natten. Så det var nogle af de bukke, og nu ved I, hvad jeg går efter den 16. Så jeg glæder mig helt vildt. Hov, lige inden vi slutter helt, så hop ind og følg mig på Instagram. I kan se, hvad jeg hedder lige her. Og så må I meget gerne dele jeres bukke, som I forhåbentlig får skudt her i bukkejagten med mig. Bare hop ind og tag mig i de opslag, I laver. Det håber I vil være med til, så vi alle sammen kan se, hvad I har skudt. Ellers så er der altså ikke så meget andet end at sige end knæk og brak.